I dette afsnit af Formula TV nørder vi igennem på en Rolls Royce Wraith på 24 tommer hjul. Og når vi er færdige med det, så overtaler vi Benjamin fra leasing til at køre os rundt i en Rolls Royce Ghost, som også kører på 24 tommer fælge. Hvad er lige oddsene for det? Og sidst, men ikke mindst, så laver vi da også lige mønttesten på Rolls-Royce V12 klaver. Glæd jer, det kan kun blive godt. Den her video er ikke lavet, fordi jeg tror, du rent faktisk har tænkt dig at købe denne bil. For igen, hvor mange har lige råd til at købe en Rolls-Royce Wraith? Eller det er der faktisk nogen, der har, for den her bil er allerede solgt. Men hvorfor laver vi så videoen? Fordi hos Formula, der elsker vi biler, og vi elsker at nørde alle detaljerne på dem. Og det er derfor, vi har lavet denne video, så du kan blive udstyret med den nørdviden, som helt klart giver dig respekt i venneflokken, når du lige kan forklare dem, at malerstriben ned langs siden faktisk er lavet af en pensel, udstyret med hårene fra et æren. Seriøst. Nå, tilbage til videoen, hvor vi giver dig fede fun facts om Rolls-Royce Wraith. Og når ja, husk lige at subscribe på kanalen. Det er god stil. Hos Formula har vi fået noget helt særligt ind ad døren. Det er nemlig den her Rolls-Royce Wraith. Og i den her video vil jeg fortælle dig 5 ting, både om modellen, men også om Rolls-Royce-fabrikken, som du helt sikkert ikke vidste. Da Rowan Atkinson, der også er kendt som Mr. Bean, i 2011 skulle bruge en bil til en af hans film, der hed Johnny English, så ringede han til Rolls-Royce. Og da de accepterede, så spurgte han, om de ikke også lige kunne stoppe en V16-motor på 9 liter ned under hjelmen. Og det accepterede de. Den motor havde de nemlig liggende på hylden, da den blev udviklet til en prototype af Phantom, men som aldrig gik i produktion. I dag ejer Rowan Atkinson stadig selv bilen, som angiveligt har omkring 700 hestekræfter og over 1000 Nm. Kabinen i en Rolls-Royce den er ekstraordinær, og noget af det første, du lægger mærke til, det er de her træpaneler, der har mere at gøre med små kunstværker, end det har noget at gøre med noget, der skulle være i en bil. Når de her stykker træ de ankommer til Rolls-Royce-fabrikken i England, så bliver det skåret op, og herefter bliver træstykkerne opbevaret i et lokale, der er præcis 28 grader varmt og har en luftfugtighed på 80%. På den måde så kan træet trækkes helt perfekt rundt i hele kabinen, og resultatet det er altså ekstraordinært. Som en ekstra service, så kan Rolls-Royce også komme ud på din grund og fælde et af de træer, der står i din skov, og bruge det i din egen bil. Det er da smart. Når det kommer til læderet i en Rolls, så er det lidt af en videnskab. For det første så går man kun efter skind fra tyrekalve, fordi på den måde undgår man de strækmærker, som køerne får, når de er drægtige. En anden detalje er, at man udelukkende vil have skind fra besætninger, der er levet op i højderne, fordi på den måde kan man undgå bid fra tæger. Man vil også gerne undgå besætninger, der har levet i nærheden af pigtrådshegn, da det også giver ar på skindet. Og en sidste detalje er, at køerne, eller tyrene, skal have mulighed for at kunne komme ind om natten og sove. På den måde bliver de mindre stressede, og mindre stressede tyre har mindre blodår, og på den måde så får man det bedste læder. Hvis du køber en Rolls, så ved du med sikkerhed, at køerne de har haft et godt og stressfrit liv. Og hvis du overvejer, hvor mange køer, der så går til for at lave sådan en kabine her, så er svaret 14. Yes, der går altså 14 skind til at lave én kabine i en Rolls. At tale om udstyr i sådan en bil er lidt omsonst, for den her bil har alt, hvad du nogensinde kunne drømme om. Der er dog alligevel en lille detalje, jeg vil fremhæve, og det er de her fælge på 24 tommer, der er udstyret med de her specielle Rolls-navkapsler, som er gyropåvirket, så at logoet altid vender vandret. Når du køber en Rolls, så kan du komme på kursus på Rolls-fabrikken. Kurset er bare ikke tiltænkt personen, der ejer den her bil. Kurset er tiltænkt personen, der kommer bag rattet. White Glove Experience er et kursus, som lærer chaufføren om den etikette, der følger med, når du skal køre en Rolls på den rigtige måde. På kurset lærer du blandt andet, at du aldrig, som I aldrig, må bære solbriller. Og du finder også ud af, hvordan du griber dørhåndtaget korrekt, så du ikke efterlader fedtede fingre på lakken eller laver neglerisser. Du finder også ud af, hvorfor det er så vigtigt, at du putter bagagen i bagagerummet først, og først bagefter åbner døren for personen, der skal ind i bilen. Tænk nu, hvis bagagen bliver stjålet. Det må bare aldrig ske. Det er let at blive forvirret, når du skal vælge farve til din Rolls, for ifølge fabrikken er der 44.000 forskellige farver at vælge imellem.
Oven i det kan du tilkøbe en såkaldt pinstripe hen langs siden, som bliver håndmalet på fabrikken. Manden, der maler det her, han har gjort det samme arbejde de sidste 20 år, og det tager ham cirka 3 timer at male pinstripen på én bil. Penslen, han bruger, den er lavet med hårene fra et egern. Seriøst. Og siden jeg lavede den her Rolls-video, så er det utænkelige sket, og det er, at vi har fået en Rolls mere ind herude ved Formula. Og nu er du jo blevet lidt klogere på brandet, så det tænker jeg, at vi godt kan droppe og fortsætte med noget, du virkelig gerne vil se. Og det er en Rolls mere på 24 tommer alufælge endnu en gang, og det er altså ikke løgn det her. Gotta make it just for my kids, and for their kids, his kids, that's wealth years and years. Promise my brother soon as he out to finish this bid. We finna do it bigger than anybody ever did. The odds is real big, job that's real big. Satan trying a little, my God is real big. Stayed up on the grind on the cars is real big. I gotta do it big, the only way that I can live. Den her Ghost har vi lige fået ind. Den er ligesom den Wraith, vi kiggede på i indstedet, også udstyret med 24 tommer alufælge. Det her, det er altså noget. Niels Becker fra High On Cars ville godkende rimelig hårdt. 2,85-30, 24 bagpå. Og vi kører 2,55-30, 24 her foran. Det her, det er edderbank med en Boss-bil. Og en af de fedeste detaljer ved en Rolls, det er jo altså den her lille kølerfigur, Spirit of Ecstasy, der kommer frem, når man åbner bilen. Ja, tak. Når man låser den igen. Oh. Ja, fandme en fed detalje. Så skal den låse op. Selvmordsdøre og Isofix-beslag til ungerne. Det er altså en ret cool detalje. Oh. Man behøver altså ikke sidde herinde særlig mange sekunder for at mærke den her ro, der bare er i en Rolls. I stedet for, at jeg sætter mig ind bag rattet og kører den her bil, så ringer jeg til Benjamin fra Leasing. I kan give mig en tur i den her bil. Hallo Benjamin. Er det min personlige chauffør? 5 minutter. Det er godt. Vi ses. Kan du åbne døren for mig? Ja, jeg skal derinde bag. Ja. Tak. Sådan, nu kører det. Det er godt. Ej, jeg er glad. Tak. Jeg siger aldrig nej til en tur i en Rolls. Nej, det gør man nemlig ikke. Og jeg har en skærm heromme, ikke? Oh yes. Oh yes. Hvad kan jeg med den? Nå, det er entertainment simpelthen. Ja. Er det en touchscreen? Ja. Nej, den sidder inde i midten. I midten. Nå, det er med... Du sidder og skruer på den. Den her? Ja, og så skal du lige vælge, hvilke af siderne, der bestemmer. Og det er sådan lidt old school BMW iDrive-agtigt. Ja, det er da meget fedt. Office. Der er en funktion, der hedder Office. Home address. No, thank you. Der er meget stille herinde, synes jeg. Meget. Og så er der de her tæpper, der bare er... Jeg har aldrig nogensinde set så tykke bundmåler i en bil. Nå, det er der dørknappen er. Jeg kunne ikke rigtig finde den. Ja, den sidder derom. Åh, oh, fedt. Hvordan kører den, Benjamin? Som en Rolls Royce skal. Alt for behageligt. Men jeg synes ikke, man mærker egentlig, at den er på 24 tommer. Måske lidt. Nej. Det tænkte jeg faktisk også på med, ja. Med Wraith. Altså, ja. du kan på ingen tænkelig måde mærke, at den har fået store fælge på. Nej. Så. Og jeg tænker måske, folk får et indtryk af, at vi, når de ser den her video, at vi bare har biler inde med 24 tommer. Men er vi enige om, at det er de eneste biler på 24 tommer, vi nogensinde har haft inde? De eneste to biler, vi har på 24 tommer. Ja, okay. Jeg tror, det tætteste, vi kommer på, det er en Urus på 23. Men 23 på en uge, det er vel standard. Eller ikke standard, men det er vel i hvert fald noget, man kan få den for. Den største originalfald. Nå, du har det der powermeter. Du har ikke nogen omdrejningstæller? Nej, du har bare det har Rolls Royce ikke. Ej, der er altså et eller andet over sådan en V12'er og bare cruise. Og den siger ingenting. Ude igennem Lyngby. Ej. Det kunne jeg dæle ned, men godt vende mig til. Jeg tænker egentlig bare, at vi tager resten af dagen på det rullende tur. Det gør vi. Og inden vi slipper jer helt, så laver vi da på Benjamins opfordring også lige mønttesten på Rolls'en. Når mønttrækket på en Rolls, det er jo altså, at man kan stille en mønt på motoren og starte motoren op, og så står mønten stadigvæk op. Og det er altså et ret fint trick, som man bruger på motorer for at vise, hvor vibrationsfri de er. Jeg er faktisk lidt usikker på, om den kan, men det siger Benjamin, den kan. Fiat 500. Den er meget fed, hva'? Den lille Abarth. Og den har de dyre sæder. Eller de er lækre. Oh yes. Ja. Hvad er ligesom pointen? Det er, at man stiller en mønt. Man stiller en mønt, hvis man kan. Der. Okay. Og så starter du den op? Så starter den op, og så burde mønten blive stående. Okay. Og det er en test, der viser, hvor vibrationsfri den er. Yes. Altså, hvor kultiveret motoren er på Rolls-sprog. Okay, godt. Yes. Vi prøver. Og hvis mønten den falder ned, Benjamin, så er vi enige om, at så koster det en... Oh. Nu prøver jeg altså det her.
Det kan også være, at det er en forslidt mønt, du har måske. Nej. Jeg zoomer lige lidt ind. Der er meget spænding på. Halløjse. Ej, nu vælger den, men det, ved du hvad, den stod i et par sekunder. Den stod 3 sekunder, og så vælger den. Vi prøver en gang til. Vi prøver lige igen. Take 2. Ej, nu vælger den bare. Jeg ved ikke, hvad der er galt med den her rose. Jeg hælder til, at der er noget galt med mønten. Ja, jeg vil også sige, at vi blamer mønten. Det er sjældent, at noget fra Rolls Royce er dårligt. Ja. Nå, jamen, det var en lortemønt. Det var lige en kort introduktion til nogle af de rolls'er, vi har stående. Eller det har vi faktisk ikke, fordi de er faktisk allerede solgt. Eller det er den ene i hvert fald, og den her er ved at blive solgt. Husk, at hvis du gerne vil blive klogere på biler, så følg Formula TV. Og husk at abonnere på vores kanal på YouTube. Husk også at følge Formula på alle sociale medier. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses lige pludselig.